Hej, jeg hedder Jørgen Ladefod, jeg er fotograf og jeg er dommer i Picture the Music. Sidste år var jeg på Roskilde Festival for at tage nogle billeder for The New Yorker. Mit opgave var at lave nogle billeder, ikke så meget af musikerne og hvad der foregår på scenen, men mere stemningen blandt folk. Det var at stå nede blandt menneskerne og opleve musikken nedefra. Og det var blandt andet at skyde billeder af folk, der headbanger, eller folk, der jubler og står og nyder det og holder om hinanden. Og også i her crazy moshpotch, eller hvad det nu hedder, hvor de folk går amok og hopper ind i hinanden. Og, så alt den her, hvad der er omkring musikken på en festival, men som ikke er selve bandsene, men mere hvad der foregår nede blandt publikum. Og det er også noget, som jeg vil opfordre jer til at prøve at gøre. Simpelthen vende kameraet mod hinanden, mod folk. Find de der små øjeblikke, som er fine og raffinerede, og det kunne være, at nogen står og lukker øjnene et kort øjeblik og nyder musikken. Det kunne også være netop dem der går amok i en headbanger-situation eller et eller andet, hvor den virkelig bliver givet gas. Men prøv at finde nogle øjeblikke, hvor folk nyder musikken.